Denne weekend startede det op for jazzen i Aarhus, når den 33. udgave af Aarhus Jazz Festival går i gang. Hvornår startede det egentlig, alt det her? Jamen, det begyndte i 1989, og det var Musikhuset, der tog initiativ til at lave en jazzfestival. Og så inviterede vi simpelthen alle de spillesteder, som var aktive på det tidspunkt, og sagde til dem, hvis I vil lave noget i jazzfestivalen, så skal vi nok sørge for at markedsføre det og lave programmer og alle sådan nogle ting. Og så havde vi en masse fantastiske koncerter allerede det første år. Mere end 280 koncerter og 36 spillesteder er der jazz musik for alle løbet af de 10 dage, jazzfestivalen varer indtil den 18. juli.